Jeg er tvillingemor og er familiemenneske af den årsag, og ellers så bruger jeg faktisk temmelig meget tid på jobbet. Og så prøver jeg i vidt muligt udstrækning at dykke noget motion for at holde mig i ordentlig form. Det er jo også en styrke i forhold til, at man får lidt overskud. Og så står jeg rigtig gerne på ski, hvis jeg kan komme til det. Den stilling, jeg sidder i, det er meget med langvarige relationer, og det er tillid, og det er respekt for det, vi hver især laver. Jeg skal kende deres virksomhed i forhold til, jamen, så kan jeg jo også måske en gang imellem gå ind og stille nogle spørgsmål og være lidt mere kritisk, end hvis jeg bare var sådan en børstesælger, der kom ind og ud igen. Der får man ikke altid chancen for at komme ind under huden. Jamen, jeg vil nok være det ved jeg ikke, et vindue. Altså, det kan godt være, at jeg håber på, at jeg udgyder tillid, men så man også kan se, hvad det er, jeg mener, og ikke måske se igennem mig, fordi jeg er ikke naiv, men sådan et godt, solidt vindue, der kan bruges til både at spejle sig i, og til at bruge til at beskytte sig selv lidt med måske.